fucking godt, jo! Tag nu ud! Er du ude? Tag nu ud! Du skal ringe i, jo. Nå, her. Au, for helvede, du skal ikke bide mig. Så kan han prøve at ringe til Inger, han kører. Det er pisse smart, der. Nu er de så på sige, okay, nu er det meget godt ud. Ej, hvor klamt. Ej, du kan få stretch og alt muligt. Nej. Det er fordi, det ikke er en god idé. Jo, bare sådan en lille en. Skal det? Hvorfor, Victor? Hvorfor? Ja, du har selv. Lina, hun har smøring. Ja, det er jo dig, der sagde skud. Det er dig, der sagde skud. Det er dig, der sagde skud. Det er dig, der lukker mig. Det er dig, der lukker mig til. Ja, men det var bare for sjov. Det var bare have sådan noget, ikke? Ja, men man kan få sådan nogle falske nogle. Vil du ikke have det? Vi skal lige finde en anden anså.